Kom så til faren. Så skal vi op. Vi skal op til moren. Kom her. Kom så her. Kom her. Kom her til faren. Kom så her. Ja, den bliver deromme. Ikke tage musen. Kom, så går vi op. Kom her. Faren har noget til dig derop. Du skal ikke spise den mus.